Nu har vi fundet os i nok, nu tider går amok, vi tager magten slut med søde bløde nisse. Velkommen til en særudgave her af Kultur for Unge. Jeg har været i Eventyrteatret og se Julens Vogter. Det er Eventyrteatrets juleforestilling. Normalt laver de en kæmpe stor efterårsforestilling, men de har også en mindre juleforestilling, som kun var en time uden pause. Den havde jeg været inde at se, og jeg synes faktisk, den har været helt ekstremt god, og jeg er i rigtig godt julehumør. Men far, helt ærligt, hvorfor må jeg ikke? Det er så unfair. Du kunne komme til at skade nogen, ikke Pepper? Nej, det er nu værd. Men Chili må gerne øve sig på sin... Det handler om en særgruppe af nisser, der hedder Julens Vogter, og de skal sørge for, at en masse nisser, der ligesom er blevet, der havner på sådan et plejehjem, der hedder Bjellebo, hvor de skal give afkald på deres nissehuer, at de nisser, de bliver reddet. Det er en rigtig spændende kamp, og den minder rigtig meget om film. Jeg synes, der var mange filmelementer i det. Blandt andet noget Oliver Twist, hvor at nisserne de ikke rigtig ved, hvorfor de har skulle forlade deres familie, og hvorfor de skal bo på det her Bjellebo. Så er der faktisk en del af Superman i det, fordi de er Julens Vogter. De er sådan rigtig Supermans-agtige, har nogle Supermans-agtige kostymer. Og så synes jeg faktisk, der var nogle af scenerne, der var sådan meget musical-agtige, fordi der er rigtig meget sang og dans i den her forestilling, som mindede, det var faktisk lige så flot som Les Misérables. Nu har vi fundet os i nok, nu tider går amok, vi tager magten slut med søde bløde nisse med kæft. Julemanden og bekendt, nisseskanden nu bestemt, og i ballen, det bliver aldrig jul igen. Anderledes du går hele vores vers er perfekt. Nisser har tur og skæve, nu får vi julens respekt. Har vi fundet os i nok. Det er et afsindigt flot lys, de har, de synger afsindigt godt og klokkerent og sådan noget, og det er bedre end Disney, vil jeg så sige. De har spillet 3 gange i dag, og jeg står allerede omgivet af glade børn og forældre, der skal ind og se her næste forestilling kl. 16. Det er svært at, sådan at hive frem. Der er simpelthen så mange med i den her forestilling, og det er svært at hive nogen frem, som er specielt gode. Det er faktisk næsten umuligt, men Julens Vogter, de har været ekstremt gode, synes jeg. Og det er Magnus Haugaard, som har spillet ret meget med i, jeg ved ikke, om du kan se ham her, som har spillet med i mange af Eventyrteatrets forestillinger, som er professor X Madsen. Han gør det exceptionelt godt, og så var jeg meget betaget af Buff, som er spillet af Liva Stær Nielsen. Men der er også utrolig mange, der synger enormt godt. Blandt andet Chili, Lea Post, sang exceptionelt godt. Og så var der en masse nissepiger, der havde nogle sange, som kørte ekstremt godt. Hvis nogen kalder mig på kvartererne, så kan jeg lave himmelvæk øjne. Små piger, bliver til store piger, og vi kan masser af tricks. Alle vil være små piger, som til store piger, mener ja, når vi siger niks. Har meget let til tårer, det er ikke til at styre. Mit hår har en magisk virkning på et fyr. Jeg synes, at forestillingen som helhed, den virker lige så godt som mange af efterårsforestillinger. Faktisk synes jeg næsten, den har virket bedre end nogle af efterårsforestillingerne. Jeg er sådan helt oppe at køre over, at man kan lave en juleforestilling, der er så god som den her. Der er rigtig meget humor i den. Den er ikke særlig uhyggelig. Der er mange børn, der måske synes, at nogle af de andre forestillinger har været lidt uhyggelige, men den her gang, der er bare ekstremt meget humor i, og det synes jeg også fungerer exceptionelt godt. Hvad kan man sige? Der er altid der er humor på flere plan. Der er både humor for børn, og der er også humor for voksne. Det synes jeg også gør Eventyrteatrets forskning rigtig god, men det er sangene og musicalen i Julens Vogter, som er det bedste. Og jeg kunne mærke, at folk de klappede med hele tiden på de der sangnumre, fordi de er så exceptionelt gode. Jo, så er der også Theis Post, som spiller nissen Psyko. Theis har også spillet med i mange af Eventyrteatrets forestillinger og mange efterårsforestillingerne. Og han spiller altså fuld i det her stykke, og det gør han simpelthen så sjovt, så at børnene de skræger og griner hele tiden. Så det synes jeg bestemt også, man skal tage ind og se. Det er, jeg kan kun sige, at vi giver jo stjerner efter en 6-stjernet skala. Og i år der bliver der altså 6 stjerner til Eventyrteatrets juleforestilling.
det er et must, at du også kører programmet, så du kan se, hvem der har spillet de forskellige næser, fordi det synes jeg simpelthen er så hyggeligt i sig selv, at man kan se, hvor mange talentfulde børn, der egentlig er i Danmark. Ja, jeg kan kun sige, at tage ind og se Julens Vogter, Eventyrteatrets juleforestilling, fordi den har simpelthen bare været så fantastisk god.